Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Ja, så Christensen, som jeg jo glemte at nævne, der måske har den allerbedste sparkteknik på det KFC-hold. Ja, det er Søren Christensen, Tobias Mikkelsen, flat ind foran, og så en kæmpe mulighed, den er der i anden omgang, Mikkel Bergman, og så bryder jubel for alvor løs her på Farvepark. Om efter Stockholm. Ja, det er altså godt spil. Han også lænder med Tobias Mikkelsen, så skal den stikke dybt, og det bliver den også til Andreas Laugrup, og så har han mulighed for at lukke Andreas Laugrup, og det gør han også 2-0 til Nordsjælland, Andreas Laugrup, der netop er blevet indskiftet, og så er... Champions League FC Nordsjælland, det havde man aldrig troet. Det var ikke sådan to størrelser, man forbandt med hinanden inden sæsonen gik i gang med. Ja, det er Kasper Lorentzen. Åh, hvad er det godt spillet, ja. Der spiller den ud til Tobias Mikkelsen. Skal han lukke og slukke i vipperen på tværs der? Og så bliver det 3-0. Andreas Bjelland, der vipper den bolden.